Du kan få Versinger merchandise, gamermusemåtte og en mega nice t-shirt. Find den på vmerch.dk, inden Piggy kommer. Vi er næsten kommet ud herfra. Jeg skal bare lige slappe en lille smule af. Bare rolig, Bonnie. Vi skal nok slippe ud herfra. Det er jeg 100% sikker på, Bonnie. Det skal vi nok. Og det er selvom der er en forræder iblandt os, Torden. Det er ikke mig. Velkommen til Torden Skjold og Versingers video. Vi spiller Piggy. Og der er kommet nyt game mode, som er forræder. Torden, er du forræderen? Ja. Nej, jeg er ikke forræder. Du skal bare gå væk. Okay, jeg er heller ikke forræderen, Torden. Hvad? Hvor er jeg? Nej, du kan sagtens. Skal... Hvad? Han holdt noget i hånden. Jeg ved ikke, om det var en kniv. Hvem? Nej. Rayman. Rayman? Er det på Men Amalie, hun følger efter os. Jamen. Okay. Jamen, alle kan være trader. Ja, siger, men Torden, jeg tænker... Jeg tror på dig, hvis du siger... Hvis du siger, du ikke er... Nu, Piggy, efter mig. Hold jer væk! Okay, så traderen, Torden, hvis du ikke vidste, han kan have en kniv. Ja. Han kan have en kniv, og han kan sætte fælder. Han kan have en kniv. Han kan bruge kniv med folk og myrde folk. Så... Og vi skal finde våben og skyde traderen med... Jeg ved ikke, hvor vi kan finde... Jeg fik et chok der. Hold jer væk, Torden! Nej, Torden, hold dig væk, Torden. Hold dig væk. Pas på ham! Traderen er blevet spottet. Hvem var... Så det gælder om at finde traderen. Men hvordan finder vi traderen? Man kan skyde ham. Så er der en, der har fundet crossbowen og skudt traderen, måske? Ja, det tror jeg. Det kan godt være. Vi er næsten kommet ud herfra. Jeg skal bare lige slappe af en lille smule. Bare rolig, Bonnie. Vi skal nok slippe ud herfra. Bare rolig. Torden, er du traderen? Nej. Er du traderen? Nej. Det er jeg selvfølgelig ikke, Torden. Torden, prøv, jeg kan bevise det. Nej, jeg skal gå væk. Nej, kom her, Torden. Nej. Du skal se, om jeg har en kniv i hånden. Ja. Torden, nej, tryk 1. Det skal jeg tryk 1, Torden. Tryk 1. Nej. Har du trykket 1? Nej. Ja. Ej, det har han ikke! Torden er trader! Løb! Jo, jeg er sammen! Rayman, løb! Løb, Torden er trader! Vi skal væk fra den største trader, der er her i spillet. Det er Torden. Asbjørn var i hvert fald ikke trader. Han blev lige nakket. Åh, nej. Ja, dig! 100% af dig! Vi holder os væk fra Torden resten af spillet. Vi skal... Nej, oh my god. Jeg er ikke trader. Oh my god, ikke nok med dig, Piggy. Så er der simpelthen også en, der hjælper Piggy. Oh my god, Torden, hvor ville det egentlig være nice, hvis vi begge to kunne være Piggy. Og der er en, der kunne være Piggy. Og en, der kunne være traderen. Ja, kom her. Ja. Så siger du, kom her til mig. Det gør jeg heller. Nej, Torden! Nej! Nej, Torden! Okay. Nå, okay. Så er det bare... Det er Rayman! Rayman er traderen! Okay, vi skal... Det så jeg godt, den der Torden. Det så jeg godt. Åh nej, traderen kan jo dukke sig alt muligt. Ja! Åh, god. Jeg har guldnøglen. Jeg ved ikke, hvor jeg skal bruge den. Den første, vi får låst op med den anden nøgle. Jeg tror, jeg kan slet ikke tale eller noget. Vi skal skyde ham. Vi skal finde noget at skyde ham med. Skal vi skyde Rayman? Min drøm er gået i opfyldelse. Okay, jeg har fundet en. Nej, du er lige inde og blev knifet igen, Torden. Nej. Grøn nøgle, har vi haft den? Den har jeg lige sammen. Vi skal bruge en nøgle. Piggy. Okay. Rayman er her. Du må ikke gå den her vej. Rayman er stoppet. Du sagde den her vej, ikke også? Fordi jeg er gået en anden vej. Torden, jeg har fundet... Torden, sig til, hvis du finder en... Torden, vi skal bruge den grønne nøgle! Oh my god, hvorfor... Jeg samlede den op, men jeg glemte at bruge den. Oh my. Torden. Okay, så... Vi skal lige passe på Rayman, fordi... Jeg kan høre... Hvad laver Piggy derinde i hjørnet? Jeg tror bare, Rayman er løs igen. Her på hjørnet. Okay, den er løs igen. Skynd dig, den er det anden anden, ikke? Den grønne nøgle. Jamen, det var bare lige, om Rayman også var. Hvad har du? Hvad holder du? Jeg har guldnøglen. Okay. Det er fint. Jeg ved ikke, om det er god. Jeg kan høre, Piggy. Nej, jeg var ikke i nærheden af ham. Hvorfor glider han rundt på den måde der? Hvordan kan han slice mig? Nej, jeg er færdig. Torden, hvorfor tog du ikke den grønne nøgle i stedet for grøn rød med guldnøglen? Den skal du bare spørge mig. Jeg spurgte den decideret, om vi skulle have den grønne nøgle. Der var jo ikke tid til det, Torden. Vi var bare nødt til at samle et eller andet op. Nej, Torden, du... Hvordan kunne han gøre det mod os? Nej. Og nu slicer han også ind der. Nej, han dræber en uskyldig pige! Rayman, ikke gør det! Hvorfor glider han også bare rundt hos dig? Ja, han gør så. Ej, mand, han har jo sådan en slider glide hack.
Er du glider hack? Oh my god. Slider glider hack. Jeg giver ham ingen fordel over hovedet, Torten. Men jeg har det er stadig en hack. 100 ja, 100 han kan ej. Nej. Han myrder en uskyldig pige med blomster i håret. Oh my god, man. Nej, han har vundet. Forræderen vandt, Torten. Oh, det var ikke godt nok, det der. Igen. Like den her video, hvis du nogensinde har stukket dine venner ned med en kniv som en rigtig forræder. Jeg håber ikke, jeg får nogen likes, Torten. Ah, det var her, Gustav Gris sidst var set. Mm. Ah, hvad var det for en lyd? Oh, oh. Det er mega nøjeren, Torten, når alle render rundt oven i hinanden. Og jeg ved ikke, hvem det er, der tøjter. Og lige nu, så gælder jeg også. Altså, prøv lige at undslå både at undgå Piggy og undgå traileren. Og jeg føler ham der, Markus. Jeg føler lidt for meget efter ham. Mig. Markus? Markus? Hvor er du henne? Markus, væk. Det gider jeg da ikke sige til dig, Torten, hvis du er traderen. Hva? Nej, jeg er da overhovedet ikke trader. Nej. Du er bare kommand. Du er bare kommand. Må jeg lov til at... Vil du have, jeg skal komme hen til dig, for at du kan bevise, at jeg ikke er traderen? Ja. Okay, Torten, det er sådan noget, en trader ville sige. Okay, vi holder os væk fra traderen, og vi holder os væk fra Piggy også. Okay. Sådan der. Hvad skal der ske, hvor Piggy bare følger efter mig, mand? Ja, bare fordi du er traderen, eller hvad? Er det det, du undrer dig over? Mm. Nej, det er det ikke. Ja, det tror jeg, det er. Oh, er du trader måske, hva'? Nej. Jeg kan godt. Hvis jeg trykker 1, Torten, så har jeg tandhjul i hånden. Du skal aldrig fortælle dig. Der var en, der døde der. Nej. Der var en, der døde. Det var en stakkes pige med blomster i håret. Oh my god. Er du blevet låst op herovre? Er du nede i kælderen? Jeg er blevet låst op herovre. Hvorfor er du så interesseret i, hvor jeg er, Torten? Jeg kommer ned i kælderen nu. Oh my god. Du er ikke nede i kælderen. Hvorfor skal du ned i kælderen? Ikke for noget. Hvis jeg skulle være nede i kælderen... Jeg holder mig langt væk fra dig, Torten. Det kan jeg godt glemme. Nej. Jeg tager min kniv, og så stikker jeg dig, Torten. Er du ovenpå, eller udenfor, eller... Ja, udenfor. Alle sammen. Okay. Ja, kommer nu. Ja, du skal hold dig væk. Nej! Torten, det er Rayman! Rayman igen! Den son of a traitor, mand! Jeg vidste, han er sådan en lille traitor-fis. Jeg er bræt her. Nej, hallo! Så du, hvor langt væk jeg var fra ham? Nej. Jeg kunne ikke samle brættet op. Jeg så, hvor langt du var til at reagere. Jeg prøvede at samle brættet op. Nå, og så lykkedes det ham simpelthen alligevel. Ej, det var utroligt, mand. Vi opdager ham for anden gang, og alligevel får han lov til. Og sådan kniv os, mand. Det er klassisk regel. Det er godt. Der er kun Kos Markus tilbage, Torten. Og han skal undgå både Rayman. Forræder. Tror du, han kan klare det? Og han skal også undgå Piggy. Godt Piggy. Om han kan klare det, aner det ikke. Han står bare der. Han er meget bange. Nej. Men problemet er også, Rayman kan godt risikere at dø til Piggy. Oh my god, Kvarkos, han prøver bare så langt væk. Det havde jeg ikke glemt. Piggy ved ikke, hvem der forræder han jo. Åh! Nej, han fik ham! Nej, forræder han igen! Oh my god, man! Nej. I løbet tør for benzin, og vi er fuldstændig omringet. Så hvis du til, vi er nødt til at hoppe ind igennem galleriet. Vi er nu inde i galleriet, og der er en forræder iblandt os. Er det dig, Torten? Nej, er det dig? Nej, men der er en guldnøgle lige her, så kom det er rimelig nice. Nej, hallo. Jeg skal ikke i nærheden af dig. Du skal holde dig langt væk fra mig, mand. What? Der er nogen, der skyder allerede. Hvordan? Okay, nå, jeg pikker allerede liv. Jeg har ikke glemt. What? Så der, jeg har hvorfor er der en djævel? Var der ikke en, der skød to gange? Jo. Men hvorfor skød hun? Hvad skød hun? Hvad skal vi have fundet før? Piggy er vågen. Hvorfor er der en pig? Hvorfor er Piggy vågen, og der har allerede en Piggy? Torten? Ja? Hvad sker der her? Hvor mange Piggy er der? Men hvad? Der er to! Der er tre Piggy! Hvorfor? Hvad sker der? Hvad der sket? Hvorfor der? Det er bugget fuldstændig. Kom her. Der var en pistol der. Jeg ved ikke. Infection trader game. Hvordan har vi fået infection trader game? Oh my god. Kom her. Nej, Jordan, du var trader. Nej, jeg blev for hård. Jeg ved ikke. Hvordan dør du ikke til Piggy? Jeg har ingen anelse. Jeg ved ikke, hvad der sker. Det er både... nej, jeg skal ikke. Sådan der. Kom her. Ja, tak. Øj, så fuck du, Rayman. Og dør du til... Og du dør ikke til den pigge der? Men hvad var det der? Det der, det var en fiction trader? Det var en fiction... Jeg tror, der er et eller andet, der bugget ud der, eller sådan noget. Ja, ikke?
Det var meningen, at jeg skulle være en... Mit navn er Mr. P, og jeg har brug for din hjælp til at redde min ven inden fra skolen af. Okay, så ser vi snud til, at vi går ind på skolen. Til om jeg ikke har lyst. Torden, jeg har altid vidst, at der var en forræder i min klasse. Men om det er dig, det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, hvem det er. Altså, jeg siger bare, at jeg følger dig hele gamet. Nej, Torden. Nej, sidste gang, du napsede mig sidste gang. Ja, det er not cool, mand. Hvad nu, hvis jeg har set dig kniv, haha? Du må ikke gøre det på den måde, mand. Prøv hey, Torden. Ved jeg? Jeg tager ikke om, de andre der... Så hvis jeg ser dig, gør et eller andet mærkeligt. Ja, har du pistolen? Nej. Nej. Sagde du ikke... What? Hørte du det? Ja. Der var i hvert fald en, der lige blev smopset der. Jeg ved ikke, du skal... Vi skal lige lade være med at falde efter en anden, tak. Ja, ja tak, ja tak, ja tak. Det er dig, der falder efter mig lige nu. Nej, jeg er ikke i nærheden af dig. Det er ikke mig. Jo, det er. Nej, det er jeg. Der var en eller anden med kaninøer, der falder efter mig. Og det kan jeg falde for. I hvert fald ikke mig. Okay, jeg går helt alene nu. Jeg er vi mænd alene i verden. Ah! Okay, det var bare Torden. Det var bare Torden. Oh my god. No. Jeg kan bryde mig ikke om ham her. Han følger lidt for meget efter mig. Ham der. Okay. Oj, jeg har fundet traderen. Det er ham med sort trøje på. Ja, det fandt jeg da hurtigt. Jeg var sød af, mand. Jeg kommer lige rundt i hjørnet, så good back and good. Han er bare blevet nakket, mand. Han er efter mig. Åh, Markus, hold da væk. Ej, det er Markus. Mor der, Markus. Væk fra mor der, Markus. Torden, jeg har en bog. Kan vi klaske mig i hovedet med bogen? Har du en bog? Okay, så vi skal ompå med bogen. Ja. Ompå. Følger han efter os? Han er efter os. Jeg så ham lige før. Han kom ind. Okay, Torden. Hvad har vi overhovedet noget at skyde med? Er der overhovedet nogle pistol på den her bane? Ja, jeg har en pistol med. Jeg mangler der arme. Nej, Rayman. Det er bonden. Oh my god. Nej! Yes! Jeg fik lukket! Torden, jeg gjorde det! Jeg redder os! Jeg redder os ved at lukke ham hen. Det var min plan. Wow. Det var min plan at lukke Piggy hen. Ja. Yes. Ja, det var godt held, det der. Godt held. Hashtag V-Man redder dagen. Hey. Du er endelig vågnet. Prøv at høre her. Der er ikke sikkert her. Ikke herinde. Ikke mere. Hvor længe har jeg været bevidstløs? Så Torden, det viser sig simpelthen, at hospitalet her har udviklet en vaccine, eller en test, som det gør, at man kan blive testet positiv for videre, om man er en forræder trader. Okay. Så Torden, vi skal lige ind i alene rum herinde. Nej, du skal holde dig væk. Jeg troede, at kniven er malet, så er det bare en hammer. Oh my god, jeg må sige. Kom her, Amalie. Kom med mig. Kom. Hvornår er det, man får kniven? Jeg mener, det efter sådan... Hvad snakker du om? Har man den ikke fra starten af? Lidt tid. Det troede, man havde den fra starten af. Det mener jeg. Jeg havde den ikke, da jeg var trader på et tidspunkt. Nå, det kan man bare se. Okay, Torden. Hvis Torden siger, det er det, der er spørgsmålet, jo. Det er der ingen, der ved. Altså, jeg ved bare, jeg går og løber sig op over det hele, mand. Så kan jeg vise dig, hvad jeg har i hånden. Torden! Ja? Hold dig væk fra mig. Nej, du skal komme her. Nej! Torden, det er ude... Er det frivillig tvang? Nej! Jeg ved ikke. Hvor er du henne? Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige, Torden. Jeg er bange for Piggy, som er lige efter mig. Oh my god. Okay. Hey, det er hunden. Jeg kan ikke se dig. Hvor er du henne? Eller, du er kan ikke helt bare... Dig. Du skal være væk. Oh my god. Det var bare din fans, Torden. Er du ovenpå eller nede under? Det var bare fans, der havde din trøje på. Oh my god. No. Der var en, der lige har brugt kniven, Torden, og det er ikke dig. Torden. Nej, han er en gulderød. Han har også sat en fælde. Det er det Ræman eller Good Bacon Good. Okay, du har hammeren. Det er super godt, det der. Og hun er god. Lækkert. Hun er så god. Hvad man skal have? Det er noget med kolberne. Vi mangler en kolb. Yes, vi mangler en til. Og jeg ved ikke, hvor de er. Jo, vi skal have man bruger gulderåden? Blå keycard. Blå keycard har vi brugt. Gulderåden. Den giver du til Bonnie nedunder. Sådan. Okay, ja. Smag. Der venter en. Du må ikke gøre det. Nej, vent. Det er Bonnie. Ej, jeg tror det. Bonnie. Hvis vi var døde, der er det der, ikke også? Okay, så. Jeg er ham der. Er det ikke? Jeg ved det ikke. Sådan der. Er der overhovedet noget at spille om? Nej, ja, Torden! Nej, det er ham. Det er Good Bacon. Jeg så det. Okay, du så det. Nej, vær okay, fair nok, hvis du så det. Ellers ville jeg ikke afsløre det. Nej. Er noget lige at myrde mig? Vi skal have den lille af. Jeg skal have pistolen. Det er, hvad jeg skal have. Tag pistolen, og så kan du skyde. Nu er der lige noget. Torden, det er bare små. Han lægger ikke skud på det længere.
Han har lagt... Oh no! Nej! What? Hvordan i alverden overlevede du? Oh my god. Nej! Er jeg den eneste? Kom nu, du kan godt. Du kan godt. Altså, kan han bare gå over fælder? Det ved jeg ikke. Nej, det er jo det tror jeg. Det er jo det der snyd. Oh my god, han lagt det. Det er det der snyd. Så, pas på, det er slow traps, Torten, så du bliver slow down, hvis du ryger i den. Hvad var det, du tog der? Hvorfor tog jeg en hammer? Hvorfor tog du hammeren, Torten? Det var ikke hammeren, jeg skulle tage. Torten, du skal tilbage og have skuddene, og så skal du have den lille af nøgle. Husk nu, han kan også kravle igennem, Torten. Ja. Han kan også kravle. Det gjorde han ikke. Nå, det er Bonnie. Det er bare Bonnie. Det er bare Bonnie. Nej. Lille af nøgle. Lille af nøgle. Sådan. Okay, og så skal jeg herhen. Ja, og så skal du låse op. Og så skal du skyde ham. Så, kom så, Torten. Han er derinde, Torten. Han er derinde. Nej. Gå væk. Gå væk. Du lukker, Torten, han du ved lukker ikke, ikke snapsmænd. Men til gengæld, inden i den gang, du lige var inde i der, Torten, når du har fået pistolen, så skal du ind og hente ammunition. Nej, det er dumt, det der, Torten. Du skulle være... Nej! Jeg sagde det. Der er det! Dernede! Det er vores sikre sted. Der, vi holder til. I bliver rimelig overrasket, når de finder ud af, at vi har fundet nogen. Velkommen til byen, Torten! Og det vil tak, faktisk mig, være tak. Super hyggeligt, hvis det ikke var, fordi der var en forræder. Det kan være dig, Torten. Hold dig væk fra mig. Torten, det er ikke mig, der forræder. Kom her. Torten, hvorfor skal du følge efter mig? Nej, Torten. Okay, jeg vil gerne have en krammer, Torten, men vi skal gå ned i den her mørke gyde sammen. Nej, det kan du godt glemme. Jeg skal ikke ned i den mørke gyde med dig, men... Okay, Torten, vi skal prøve det der. Vi skal altså have fundet forræder den der gang, jeg skudte ham, ikke? Ikke det der med... Altså... Det kan sagtens. Ingen problemer. Men vi kan ikke stole på nogen. Heller ikke hinanden. Nej, og derfor så... Jamen, det har jeg aldrig gjort, så det er jo... Okay, hun har en keycard hende her, så det... Hvad? Hun har en keycard hende her, så det... Okay, Rema... Jeg bryder mig ikke om, hvis Rema lige skulle... Hvor er det, man skal bruge? Åh, jeg fik en chok. Det er Marco. Jeg tør ikke engang spørge dig, fordi... Kom, Amalie. Kom. Hvad hvis du er trader? Kom nu, Amalie. Kom nu, Amalie. Hvad? Hvad vil du sige? Er du død? Er det trader? Nej. Er du bond? Jeg var det. Kom nu, Amalie. Nej, hvordan kan du gå forkert? Jeg var en halv millimeter fra at dø. Okay, så Rayman, han er trader. Okay, hvorfor sagde du ikke det der før? Kom nu! Det sagde jeg også nu. Jamen, det er Amalie. Jeg prøver at... Kom nu, Amalie. Lås op herop. Hun viser mig, at hun har det grønne kigger, og hun gider ikke følge efter mig. Nej. Men til gengæld, Torten... Oh my god, jeg har fundet det orange kigger. Vi skal finde en lille af nøgle. Lige snart vi finder en lille af nøgle, ikke også? Jeg er lidt travlt med Rayman her, som du nok kan se. Okay, fint. Eller det ved jeg ikke, om jeg kan se. Hvor er I henne? Henrik. Hvor er du henne? Jeg er derfor i Piggy i sporten, og jeg spørger... Ja, det er der. Pas på, Rayman, sætter, han er... Jeg sætter Piggy efter, så du lige kan få noget pause der. Okay, så der er simpelthen bånd! Åh, Rayman, man kan også... Nej, Amalie! Hold dig væk, Amalie! Amalie, løb! Løb, Amalie! Amalie, løb! Og løber ind i en mur der. Okay, han går... Jeg har to bots efter mig, og jeg har blå keycard. Ja, han går decideret efter mig. Og grandmother er gone. Jeg har orange keycard, Torten. Oh my god, jeg vil lige låse mig selv ind der. Hvor er du henne? Jeg har rødt keycard. Ja, det er jeg ligeglad med. Hvor er du henne? Nej, jeg kommer hen til der, hvor man skal åbne en rød keycard over i den anden. Oh my god, hun er lige blevet slicet, Torten. Vi skal have lilla nøgle. Nej, der er ingen ens om, hvor er. Nej, men... Hvad sker der, hvis man bruger til at have pistolen? Hvad sker der, hvis man bruger græsset? Ja, hvis du giver det til Zebra Sissi, så går den hen og nakker Piggy. Rayman, han har set dig, Torten. Han går efter mig. Nej. Han går efter mig. Jeg ved ikke. Nej, lille nøgle er herovre, Torten. Lille nøgle er herovre. Oh my god. Oh, han løber væk. Jeg skal have nøgle herinde, inden han. Nej, han kommer. Ja, hvor kommer han? Okay, han er der. Ja, højre side. Jeg fik lille nøgle. Sådan. Lille nøgle, det er vigtigt. Okay, Torten, jeg prøver at komme ud. Jeg prøver at komme ud. Jeg ved ikke, hvor han er. Løb for livet. Jeg løber for livet. Sådan, jeg vil lige løbe en lygte pæl. Ja, det er godt, han efter dig. Fordi jeg tager pistolen, og så snakker jeg... Åh nej, nu kommer Ellie. Ja, gør det. Åh, det er Piggy Ellie. Oh my god. Jeg er blevet taget ned i gyden. Jeg løber ned i gyden. Hvor er du henne? Jeg holder Raymond. Han er hurtig. Han er fast. Der kommer muligvis to bots ind til dig nu. Eller ikke to... Jo, to bots. Der er jo to bots og en Raymond. Nej, det gør der ikke. Nej. De var på vej hen efter det der hul. Det må du ikke gøre. Sådan, jeg har en lille nøgle, Torten. Jeg låser op på pengeskabet, tager pistolen, og så kommer jeg ind og redder dig, Torten. Ved at skulle ud, Rayman. Bare rolig. Der var en pistol derinde. Godt. Jeg har pistolen. Hvor er du henne? Jeg skal have nogle skud nu. Men det ved jeg, det er der er skud over i din bygning, Torten. Der er skud. Ja, ovenpå, ja. Rayman, han er stadig efter mig. Er der ikke nogen? Gå væk med dig. Okay, hvad med bossen? Rayman, gå væk. Er de her piggy-bossene? Kom nu, Torten. Den her runde, der skal vi klare begge to.
Oh, oh, no, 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 no. Selvom jeg har ikke prøvet at være for meget. Åh, yeah. Der er to bots her! Der er to bots lige numsen på mig i tunnelen! Nej, jeg vil løbe hen til dig også! Oh my god, okay. Det er nok, jeg har Rayman. Nej, det har jeg. Jeg løber rundt her, Oh my god. Så han ved ikke, hvad han skal gå efter. Rayman, han er væk. Er han væk? Ikke væk, men han sådan bagud, langt bagud. Okay, på den måde. Okay, jeg... Så hvad skete der, hvis man tog græsset, siger du? Ja, giv det til Sissy. Ja. Og så hvem døde der? Der er to, der døde. Nej. Der er en masse, der døde. Det er ikke mig, men der er to, der døde. Traileren er blevet stoppet! Var det Rayman, der døde en af dem? Oh my god, det betyder... Ja, tak, man. Vi klarede den, Jordan! Vi klarede den! Vi klarede den! Nice. Vi kunne godt have klaret den endnu mere, for jeg havde lige fået to patroner. Så wow. Jeg kunne have skudt Rayman helt to gange. Og det havde ikke været noget problem. Tusind tak, fordi I så med alle sammen. Jeg håber ikke, at I nogensinde møder en forræder, når I kommer til at spille PG. Men det gør I nok. Så ses vi i næste video alle sammen. Hej hej! Hej hej!